Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg prank min far med sådan en falsk kattelort eller hundelort. Så det var man godt sådan her. Her noget lever på steg op. Sådan. Sådan. Se. Her skal jeg lige på det her op. Sådan her. Sådan noget. Ja, man skal lige vaske fingre bagefter, når man lige har gjort det her. Det er lidt ulækkert. Så kommer dem lige til lige sådan bummerlum, eller pøls, eller hvad man lige siger. Yes. Ja, nu ser det sådan derude. Når jeg er færdig, så går jeg lige ned og vasker fingre. Måske kommer jeg lidt for meget af det der på, men det er lige meget. Ja, jeg går lige ned. Ja, jeg går lige ned og vasker fingre. Så er jeg tilbage igen. Så nu skal jeg bare lidt videre med det. Nede på gulvet med det og sådan noget. Ikke godt? Så hvis du lige kommer med her, så kan vi lige gå ned. Herned. Vi lægger den ned herovre. Så kommer lige her. Ja, så skal vi have den nede på gulvet her nu. Sådan lige der. I kan lige få lov til at se det lidt tættere på. Ja. Har du skidt på gulvet, Emil? Nej, det er jo sikkert en af kattene eller hundene. Nej, det er bare noget, vi selv har lavet. Ja, stop. Ja, så fik jeg det på den. Hvad med hunde? Stille. Ja, nu vil jeg kalde på min far og sige, der er en kat, der er skidt på mit værelse. Så er vi tilbage 2 sekunder. Ja. Gå ud, venner! Fjerner du selv? Nej. Det gør jeg ikke. Jeg kalder på mor så. Ja, så gør det. Mor, der er en kat, der er skidt på mit værelse. Og nu lige komme op på toilet. Det var en prank. Det var en prank. Du blev pranket. Men du kalder det nu. Nej, Emil, det er færdig. Skal vi ses? Ja. Mor, kom op der nu. Jeg blev nødt til at være. Det er slet ikke lort! Idioter! Jeg blev pranket, mor. Mor, se hvad vi har brugt. Jamen, kom lige i tanke om, der stod noget nede. Nå. Se, mor. Se hvad vi har brugt. Han er stadig i gang med. Se, vi ses. Se, vi ses. Ja, vi ses. Vi ses. Tak fordi I så med, og vi ses næste gang. Det er træls med det hele er. Nu skal jeg selv rydde op. Ja, og det gør du.